Hvis man lukker for en radiator i eksempelvis soveværelset, vil de radiatorer, som står i de tilstødende rum, forsøge at varme rummet op. Det betyder i praksis, at de radiatorer, som er i brug, kommer på overarbejde. Når en radiator er på overarbejde på den måde, vil den blive varm helt ned mod bunden, og det betyder, at området, hvor varmemåleren sidder, bliver ekstra varmt, og derfor begynder måleren at tælle uforholdsmæssigt meget hurtigere. Radiatoren vil derfor vise et forbrug, som er meget højere, end hvis flere radiatorer havde været indstillet ens på termostaten og leveret den samme varme. Derfor er jævn opvarmning med brug af alle hjemmets radiatorer en vigtig del af det at spare på varmen og undgå en alt for stor varmeregning. Se mere om varme og udluftning på LLO's Gør det rigtige videoer.